Hvad bringer fremtiden? Jeg ser mig selv kæmpe med endnu strammere budgetter og mindre fortjenester. Derfor har jeg brug for en mejetærsker med den mest avancerede ydeevne derude på marken. Nu. Kan den nye John Deere S-serie mejetærsker give mig det, jeg har brug for til at opleve fremtiden nu? Lad os prøve at se. Første test er kabinen. Førerkomforten er en vigtig nøgle til højere produktivitet. Alle betjeningselementer sidder lige ved hånden. Det er noget, der batter, når vi taler effektivitet og produktivitet. Takket være Command Center-skærmen med touchscreen er det let at indstille mejetærskerens funktioner og foretage justeringer i en fart. På S-serie mejetærskeren har jeg et fremragende udsyn fremad og ud til siderne. Og takket være kameraerne kan jeg se, hvad der foregår bag mejetærskeren og omkring tømmesneglen. Nu tror jeg også, at jeg kan se ind i fremtiden. Hvad så med skærebroer til S-serien? Jeg kan se, der er et meget bredt udvalg. Og nu, vi er ved noget, der er bredt. Dette skærebord har en arbejdsbredde på 10,7 meter og Premium Flow for ekstra kapacitet. Det er også pærlet at skifte skærebord efter skiftende afgrøder. Den afgørende test er nu, om S-serien kan hjælpe mig til at høste mere end nogensinde. Med det nye design af enkeltrotoren skulle det ikke være noget problem. Jeg får førsteklasses skæreværktøj for ekstra effektiv afskæring, ekstra robust indføring i højt ydende afgrøder, højere tærskekapacitet. Og det nye rotorhus sikrer en endnu mere effektiv udskillelse, og oven i det er strå og kernekvalitet helt i top. Et unikt og helt nyudviklet aktivt returkurssystem giver renere kornprøver. Og så er der det nye og store rensesol, som yder maksimal rensekapacitet. De mange aflægningsmuligheder giver mig stor fleksibilitet, hvad angår velformede skråstrenge og den bredeste spredning af halmen. Jeg er imponeret. Hele processen med afgrødens passage gennem mejetærskeren er skabt for optimal effektivitet, høj kapacitet og et resultat af bedste kvalitet. Men for at kunne øge min indtjening mærkbart, har jeg brug for endnu højere effektivitet i driften. Reducerede omkostninger, hvor det er muligt, og optimeret ydeevne i alle situationer. ProDrive-transmissionen kombineret med Hillmaster giver mig maksimal mejetærsker-effektivitet på bakkerne. PowerTech-motoren yder et effektivt powerboost, så jeg kan tømme uden problemer, mens jeg høster. Derudover er der en række forskellige i-løsninger her, som kan hjælpe mig med at øge effektiviteten. Med Harvest Smart får jeg automatisk den ideelle indføringshastighed. Jeg kan indstille den til maksimal kapacitet eller minimalt spild, så jeg altid opnår størst mulig effektivitet. Det håndfri styresystem AutoTrack maksimerer mejetærskerens produktivitet og gør arbejdet meget lettere. Harvest Dock registrerer automatisk data vedrørende udbytte, vandindhold og produktivitet. JD-Link holder mig altid fuldt opdateret, så jeg kan tage mine beslutninger på det bedst mulige grundlag og dermed opnå maksimal produktivitet. Men høj produktivitet er ikke meget værd uden pålidelighed. Og jeg ved, at en John Deere mejetærsker er lige så pålidelig som solen, der går ned, når dagen er forbi. Og hvis jeg nogensinde skulle få brug for reservedele eller anden hjælp, er min John Deere-partner altid i nærheden. Når jeg ser på hele sortimentet af S-serie mejetærskere, glæder jeg mig over, at jeg ikke længere behøver at vente på fremtiden. Da jeg først havde oplevet fremtiden ved at prøve at køre S-serie mejetærskeren, vidste jeg, at der ikke er nogen vej tilbage. Fremtiden er her nu. Tak, John Deere.